Jeg ved. Nå. Er vi her? Prøv at se hende en gang, mand. Ja, der er lige set hende ud. Hun er vild. Nu kommer hun. Nu kommer der mad til hende. Nej, det er hvad mener du? Stik af. Julemad. Nej, sådan en stor en. Hvad skete der lige, Linda? Var den lidt større end forventet? Det er ikke de gubi, hun plejer på. Ja, det er sgu ikke en gubi. Men det er stadig mad. Hvad er det sulten? Hun laver blod i en ryg. Nej, hun er bare rød. Så er det en guldfisk, du har den farve? Guldfisk er da ikke synd. Ah, det er da synd for Linda, hun kan gå og sulte. Det er vel turen for. Vi andre sidder og spiser kalkun og flæskesteg. Skulle Linda ikke også have noget? Så skal hun også have det stort. Ja. Hun er venten sådan, så hun får hovedet ind. Ja, det gør hun Det jo. gør hun om lidt, da den lige har holdt op med at sprælle for meget. Ja, når hun vil tage livet af den, må hun nok knække ryggen på den. Ja, det bliver fodret. Det er skældende, hvordan det flager af det. Du er stående fra, du må ikke lukke ind foran bord. Han er i gang med at filme det. Jeg tager telefonen og købe til dig på. Nej, det er fordi, det er jul. Nej, den spiser også ud for højtiderne. Ja. Det er hun ikke optages med. Nej, det er ikke Ja, noget. vi så går lidt fred. Kan man få mad, måske? Går det sådan stort? Spiser en fisk på samme størrelse med den selv. Hun er sej, ikke? Jeg er sej, ikke fedt på. Hvor er hun? Ikke sætter på. Så er det den. Du sidder og sæt dig ned og giv dig. Hun kan hen, hvor der var noget fred. Godt har godt stor i forhold til hende, hva'? Du har det fint. Nu er det mere værre. Ja, så fanden det er du. Det er vildt. Den spræller altså nu. Er det rovdyr? Ja. Det er det lige, der ske. Ja, det er halsen, det er bare den ikke kløjse. Det er ligesom det er slange at spise. Ja, fuldstændig. Ja, det må være rigtig trist at være den guldfisk der. Det bliver sådan mavesigt. Ja, det er ikke godt. Ja, ikke meget strøm i den mere. Nej. Det var sådan, Jernhans havde det også. Ja. Den spiste en ged. Hvad? Jernhans spiste en ged. Jernhans var hendes mage. Der blev spist Nå. af ja. Det var den mindste, så hun nåede det. Så blev han spist af en ged. Ja, det gjorde han. Men ikke ved at komme ud gennem kælderne. Nej, det er kælderen, du kan se, der rager ud. Der er ved at lukke op. Hvad skal man så med ansyn, når man har sådan en? Da jeg skulle bo dem her i sommerferien, der kom jeg ned, du ved, der. Og der havde vi to. Der havde han to Da vi kørte på ferie, havde vi to. Da de kom på ferie, havde han to. Ja. Da jeg kom ned og skulle fodre den, du ved, der stak den sådan et stykke af halen ud. Og den var lidt større. Der havde jeg hende der taget den anden. Så slap du for at fodre den dag. Ja. Ja. Ja, så skulle der ikke fodres mere end ferie, jo. Hvad siger du til, Linda? Skal du ikke have den ned i sækken? Det kom sgu bag for hende, gjorde. Er det jo sådan en stor fisk lige pludselig? Ja. Ej. Så var hun lige blevet de små. Det sker faktisk af og til, at geder de kvæler sig selv, fordi de spiser mad, der er for stort. De er så forstuende. Ja. Jeg tror også, de små, det er en god snak. Ja, det tror jeg også, de er. Og når hun har fået sådan 4-5 stykker små, så kan jeg også godt se, at der kommer en lille bule over maven. Det er åndedræt. Det må da også give en lille bule på maven. Ja, det tror jeg også, det gør. Det er så tyk. Ja. Det er godt, at det ikke er den måde, vi skal spise på, hva'? Ja. Ja, for klokker. Jeg sad da skubbet for, at jeg var mulig nu. For et selv. Det var nok godt, du ikke tog de største, skat. Ja, det tror jeg da også. Hun har spist den alligevel. Ja, hun er. Så det tager længere tid at filme. Nu er jeg gået til den i hvert fald.
Jeg ved ikke, om hun er i gang med at banke den ned i maven på sig selv. Jeg sad lige og tænkte på det samme, fordi den ikke har plads. Jeg tror, hun prøver at komme væk bare, så hun er glad til jer. Ja, hun er bange for, at det skal tages fra hende. Ja. Hvis hun sover, når hun spiser. Det er jo også der har givet hende den. Hun har ikke noget at frygte. Nej, så forældet den. Ja. Jeg tror, det er med at komme imellem kvinder, der er sådan noget. Hun skal passe på det med det. Ja. Det går nok rundt til livet, det er helt nede. Ja. Godt tale det. Men nu er den i hvert fald færdig. Ja, nu lad mig spørge. Men den bliver godt. Ja. Jeg får ikke på. Ja, men vi fik også det vigtigste med, hvor hun fanger den, og hvor hun brækker den rundt. Og hun fik den heldigvis. Det var godt sådan ikke noget at blive gå i stykker og dø og sådan noget, inden hun fik den. Så nogle bange, hun skulle stikke af. Det kan ikke løbe så langt væk. Okay, nu er en film med 6 minutter. Lad os bare stoppe. Nå, jeg tænkte bare, hvis hun gnaskede, Jamen, så hun er- trække meget ind, så den døde, så må jeg